Hej, mit navn er Martin. Velkommen til Åsen Motorstore. Her i butikken der har vi også Magna. Magna er et produkt, der kommer fra Holland af, og de laver sindssygt lækker beklædning. Det er produkt, der virker færdiglavet og gennemtænkt. Hvis vi tager en jakke som den her, har vi ventilationer, der kan åbne på brystkassen og ligger ind under lommen. Det samme har du på ryggen, hvor du kan åbne op. Ærmerne, ventilation, ned i håndlederne, blødt materiale og foret til at lyne ud i håndlederne i stedet for at knappe ud. Så en jakke som den her er udstyret med et produkt, der hedder Night Eye. Det vil sige, at det område, du har her og heroppe, er selvlysende og gør dig mere synlig om natten.